I dag skal vi høre om ligninger med brøker, og det første stykke, vi skal have, det er her, det I kan se op på tavlen. Er der nogen, der ved, hvad man først starter med at gøre i sådan en ligning? Ja, jeg tror, jeg ved, hvad man skal gøre. Prøv at komme op og forklare det. Skal jeg vise det? Jeg tror, er det ikke noget med, at man skal gange dem der? Hvad mener du gange? 4 med 4. Nej, det er ikke helt rigtigt. Er der andre, nogen, der ved, Jeg tror godt, jeg ved, hvordan man gør. Okay. Jeg tror, at når det nederste tal er 1, så kan man bare fjerne det. Ja, prøv at Så vise. vi siger... Så vi siger 2x plus 10 er lige med 5x plus 3. Ja, det er helt rigtigt. Hvad er det så, du har fjernet her? Så har jeg fjernet linjen, fordi den er jo bare det samme, så man kan lige så godt. Okay, ja. Det er rigtigt. Ja. Hvad ved du så, vi skal gøre nu, Mikkel? Ja, vi skal rykke x'erne over. Ja, vi skal have samlet x'erne i hvert fald. Ja, så vi siger 2 x over på den anden side. 10 er lige med 5x plus 3. Og hvad bliver det så, når du rykker 2x over på den anden side? Minus 2x. Ja, fordi at det har et lille plus, et usynligt plus. Mm. Så vi siger minus 2x. Ja. Og så skal vi have rykket 3'eren over på 10'ernes side. Så vi siger 10, Og hvad skal Og der så- så med 3'eren? fordi det er plus 3, så bliver det til minus 3. Rigtigt. Så det er minus 3 er lige med 5x minus 2. Og så er det bare regnet ud. Ja. Og hvad gør man så her til sidst? Så skal man sige 3, altså der er 3x, og det er ligesom sådan, der er ligesom et usynligt gange til det andet, ikke? Ja. Og når det er gange, hvad bliver det så til, når man rykker over på den anden side? De bliver. Ja. Så vi siger 7 divideret med 3 er lige med x. Ja, og hvad giver det så? Må jeg godt bruge min nummer? Ja, det må du gerne. Det giver 2,3.